Godmorgen alle Kreafreak-følgere. Her til morgen vil jeg prøve at vise jer, hvordan man kan lave et ret nemt sjal af granny stripes, som de bliver kaldt. Hvad kan man oversætte den til på dansk? Oldemor-striber. Det går ud fra det her mønster med det her traditionelle oldemor-firkant-tæppe-firkanter, som mange laver. Den her den er meget nem at lave. Det kan man jo altid sige, når man kan det, men nu vil jeg i hvert fald vise jer, hvordan man gør. Så man starter med at lave 5 luftmasker, og jeg har taget en helt almindelig akrylgarn, en ordentlig bunke her for ca. 50 kr. I Supervest, og så en af mine dejlige nye, klogere hæklenåle, som min mand har købt på nettet til mig, og det er en 5'er, jeg bruger for at få et lidt luftigt sjæl. Så tager vi 5 luftmasker. Og vi danner dem til en ring med en kædemaske. Så vi har en lille ring her. Så laver vi 4 luftmasker. Hvis I kan forestille jer, så skal det ligesom danne den vej her, skal sjalet gå. Det er den lige side, og den her vej skal trekanten ligesom gå. Så skal vi lave 3 stangmasker ned i ringen, så man kan lige hjælpe dem på vej. Der er altså et lille hul, der kan drille lidt der. Det er ikke der, vi skal ned. Vi skal ned i den der. Så kan I se det der. Skal ned det hul der. Så vi laver 3 stangmasker. 1. Og. Skal jeg lige have lidt mere garn med mig her. To. Og til dem, der lige kigger med, så vil jeg sige, at det er første video, jeg nogensinde laver, og det er faktisk lidt svært at sidde med en opstillet mobiltelefon lige foran, så mens man skal hækle, når man ikke har det tæt på sig. Så hvis det ser lidt mærkeligt ud, så er det altså min første video. Så du ser nu premieren på min videorække her. Nu har du ligesom 4 luftmasker hernede, der ligesom har et lille hul, og så har du 3 stangmasker. Så laver man 2 luftmasker, inden man starter på den næste række stangmasker. Så laver vi 3 igen. 1. 2. Og 3. Nu laver vi en lille luftmaske, og så laver vi en stangmaske. Så svarer det til den række af masker, vi havde på 4 herover. Så har vi allerede begyndende trekant. Så vender vi arbejdet. Ups. Starten er måske lidt svært, der ikke er så meget hold på. Så laver vi igen 4 luftmasker. 1, 2, 3. 4. Og så har vi starthullet her, vi skal ned i. Der skal vi lave 3 stangmasker. Den første række af granny stripes. Hvad er det rigtige hul her? 1. 2. Og 3. Kommer det til at se sådan her ud. Begynder der at vise sig et mønster. Så skal vi lige have 2 luftmasker imellem. Så hopper vi over til det næste hul. I kan se, der er en række stangmasker her, og det næste hul er her. Så tager vi igen. Og jeg skal lige have lidt mere garn her. Ruller det ud. Igen en række med
3 stangmasker. 1. To og tre. Så er det sådan her ud. Nu ser arbejdet lidt skævt ud, men de her, de skulle gerne følge hinanden, de her huller. Så nu skal vi lave 2 luftmasker og en række på 3 stangmasker, så vi får rettet arbejdet op. Det kan I se om lidt. Så vi siger 1, 2 og så ned i samme hul. Have 3, en række på 3 stangmasker. 1, 2 og 3. Så begynder det at rette op igen og begynder at ligne en trekant. Så tager vi 2 luftmasker. Og så hopper vi helt over de 3 stangmasker. Og ned i hullet her og laver 3 stangmasker. Så 1. To. Og 3. Og nu skal vi huske at lave den der række på 4 luftmasker. Og det gør vi ved at lave 1 luftmaske og så en stangmaske, som svarer til 3, så i alt 4 bliver det. Så bliver der et lille hul her. Så skal vi rette arbejdet lidt ud. Jeg kan se nu allerede, at jeg hækler lidt stramt. Hækler man lidt løsere, så bliver det nok lidt flottere, end det jeg lige har lavet nu. Og sådan fortsætter vi sådan ellers arbejdet, til vi har den størrelse, specielt vi synes. Jeg tager lige en række mere, og så vil jeg slutte herfra. Så vi vender arbejdet, og så siger vi 1, 2, 3, 4 luftmasker. Gå ned i det første hul her. Der. Ups, nu skal jeg lære det med her. Og laver en række på 3 stangmasker. 2 og 3. Så kan I se her igen, at vi har, det var den ring, vi startede med at lave. Ringen, vi startede med at lave. Så er det de 4 luftmasker her, de 4 luftmasker her. Og så har vi yderligere 5 luftmasker her. Vi skal have 2 masker hen over 3 stangmasker. Ups. Så vi siger 1, 2, tager rundt om og går ned i det næste og laver 3 stangmasker. Så kommer det til at se sådan her ud. Vi har stadigvæk det lille hul hernede. Vi siger 2 luftmasker. Så skal vi op og have det næste hul, det er helt heroppe på toppen, hvor de gerne skulle ligge over hinanden, de her huller. Det bliver spidsen af sjalet, den her. Og vi siger første omgang 3 luftmasker. Nej, 3 stangmasker selvfølgelig. Jeg skal passe på ikke at forvirre jer. Ups, den tager vi lige igen. Hoppet ud. Der er 2 stangmasker. Og 3 stangmasker. Og nu ser det igen lidt skævt ud, så vi skal lige have 2 luftmasker. Og så ned i samme hul. Med en række på 3 stangmasker. 1. 2. Så kan I se, at den former sig som en trekant. Det ser lidt skævt ud lige nu, men det skal nok rette sig op. Og vi tager 2 luftmasker hen over de 3 hernede. Og vi skal have lidt mere garn. Ned i det næste hul og lave 3 stangmasker.
Så er vi så langt. Så har vi lige to luftmasker, vi skal lave her i luften, inden vi går ned i det næste hul her. Hvor de fire luftmasker var til en start. Så vi siger to luftmasker for at komme over til det næste hul, hvor vi laver tre stangmasker. Der var en. Der var to. Og der var tre. For at lave de fire luftmasker, der skal være igen, så laver vi lige en luftmaske, snyder lidt og laver en stangmaske. Og sådan der, voilà, begynder det at forme sig som et typisk traditionelt granny stripe sjal. Og det kan jo blive lige så langt, som man overhovedet har lyst til. Man kan lave kvaster på. Og sætte noget tråd om. Man kan også lave en række med muslinger, eller hvad man nu kan finde på at pynte enden med til sidst. Rigtig god fornøjelse, og håber I kunne lide min lille første video. I må meget gerne give respons på, hvad der kunne gøres bedre, eller hvad der var rigtig godt, så jeg også får en idé om, hvordan jeg kan blive bedre til at filme. Vi ses derude. Hej hej.